Ansvarlig ledelse, det er for mig, når man tænker langsigtet, men også at man sikrer, at man tager lederskab, og det vil sige, at man får hele sin organisation med på rejsen. For SFE's vedkommende, så skal vi blive bedre til at kommunikere og være transparente omkring det, vi gør. Det er ikke altid lige nemt. Det er en kompleks virksomhed, og mange investeringer er også komplekse. Men vi skal forsøge at kommunikere og skabe en større gennemsigtighed i, hvad vi laver. Ansvarlig ledelse for os i Danske Spil handler rigtig meget om at turde gå foran med nogle ansvarlighedsinitiativer i markedet. Og særligt fordi vi jo faktisk sidder med et produkt, som enkelte spillere kan blive afhængige af. Så hvis ikke vi har en ansvarlighed omkring vores produkt, så er der simpelthen nogle kunder, der kommer i klemme. Når det gælder ansvarlig ledelse, har jeg altid brugt fire principper fra menneskerettighedsverdenen. Det ene er ansvarlighed. Det handler om, hvordan man tager beslutninger. Det handler om åbenhed. Vær åben om de ting, der er svært. Vær åben om de ting, man gør. Det handler om deltagelse for medarbejdere, kunder og deltagelse i form af partnerskaber. Og endelig handler det om lighed i den måde, man arbejder på imellem alle de aktører, man er i kontakt med, og være med til at skabe lighed i det samfund, man er en del af.